Jeg har fundet ud af noget vildt ved den nye opdatering, der lige er kommet i Mining Simulator. Fordi for det første så har vi åbnet 1,1 millioner æg her. Det er altså sidste dag i dag, inden vores mystery pakker forsvinder. Men ellers kan du også få alt muligt andet. Og hvis vi går over på leaderboardet, så har nummer 100 altså 1,6 millioner. Så vi er ikke engang tæt på at komme på leaderboardet. Og jeg har endda åbnet ikke stop Men der er altså kommet nogle nye ting i den nye opdatering her. Og en af dem er det her Factory her. Og der kan man altså craft ting. Og du kan crafte dine coins og dine space coins om til gems. Så det er en ret god måde at få gems på. Og øh, nu har vi 14 billioner, og det tænker jeg ikke er særlig meget. Men hvis vi går over i den her verden her, så har vi altså 29,9 trillioner af det her. Og det vil jeg altså gerne. På en måde af med, så vi kan næsten 1 trillion i 2 timer skal vi lave om Og så får vi altså 3800 gems når de lader om Og hvor du hvad, den kan jeg altså godt tage 3 af Så bum, om 2 timer nu så får jeg rigtig mange gems her Og det er altså en meget smart måde at få gems på Men udover det så er der kommet noget der hedder Sæson 1 Game Pass her Og faktisk så har jeg, så har jeg klaret nogle af dem her Og det er helt ubevidst, fordi at der, man kan nemlig få sådan nogle Man får, hvad hedder det der, man får XP for at have klaret forskellige challenges her og så kan man åbne æg, og så kan man købe et premium, øhm, som gør, at man får 25% mere lok, øh, når man åbner æg, og man får et ekstra pet slot. Og den tænker jeg altså, at vi køber, og den ender om 26 dage. Så hvor du hvad, det er altså det perfekte. Men der er en anden ting, som man faktisk også kan her. Vi får premium, det er super fedt. Så kan man klart challenges, og så kan man åbne i ligesom et game pass, som vi kender i Fortnite og alle mulige andre spil. Øhm, men det man kan gøre, så i stedet for, hvis man ikke gider det her, ikke? så kan man unlock all. Og så kan jeg simpelthen bare unlock alle æg her. Og det tænker vi gør. Og der er faktisk en smart måde for øh, for hvorfor jeg gør det her på. Fordi at der er et season æg her, ikke? Og hvis vi går ind i indekset, så kan vi gå her ned i bunden, og så er der kommet et nyt season et æg. Og der kan man få fire forskellige øh, pets her. Og det vil jeg super gerne have, fordi de forsvinder jo. Det er jo sæson 1, så når sæson 1 er væk, så har man aldrig fået sæson 1 pets mere. Og øh, jeg vil rigtig gerne have de pets her. Og hvis vi lige kigger på de pets, jeg har indtil videre, ikke? så har jeg altså fået de her Rainbow Shock, som er de bedste, der ikke er secret i det, i det bedste æg. Øhm, og jeg har altså også nogle af dem, jeg kan lave om til shiny De ja, lige her, jeg kan lave en mere om til shiny Og det er selvfølgelig ikke meget vel, men det gør en lille smule Når vi køber best her, så har vi altså endnu en på her Men jeg har faktisk fundet ud af en ting, fordi det her sæson 1 æg her ikke? Det er faktisk ret let at få den bedste secret. Det er kun noget med 1 ud af 2.000 chance, der er for at få den. Og hvis vi kigger på det her holographic æg, ikke? Så er der altså 1,1 til 4.000 chance for at få den her. Så der er dobbelt så stor chance for at få den her secret, som der er for at få den her. Men... twistet kommer her, og det er jo, at prøv her, jeg kan jo ikke bare åbne så mange jeg vil, jeg kan kun åbne det antal, der er i det her æg, og det er altså ikke så mange, jeg synes jeg har talt mig frem til, at der er 38 æg, jeg kan claim i det her, og dermed åbne, og øh, det giver altså så hvis, hvis det er egentlig 2000 Så skal jeg åbne 2000 æg, Og der er kun 38 Så øh, der er lav, chance for at jeg kan få den her Men der kommer et twist som jeg kan fortælle jer lige om lidt Med det her Men først så lad os da lige klemme nogle af de andre ting Lad os lige klemme noget free lucky boost 600 gems og alle de her ting som man kan få Det er altså ret fedt ikke? Og omega boost jo, Okay det er så kun 5 minutter ikke? Men det er stadig godt Men så prøv her Så kommer man længere og længere ned ikke? Og boosten bliver større og større og så lige pludselig, så hvis man kommer, når man kommer ned i bunden, så er der altså to æg, eller to pets her, man kan få. Og dem glæder jeg mig lidt til at se, hvor gode de er. Okay, sådan der. Nu tager vi den her 2000 eller 2 timers Omega Boost. Og så tager vi først Dark Phoenix, Phoenix og Dark Berserker. Og så lad os lige tjekke, hvor gode de er i forhold til alt andet. Så hvis vi ser den her. Oh, 3000. Den er god. Den er god. What? Den er god, den her Dark Berserker. Den er, næsten, den er næsten bedre end dem her. Den er faktisk bedre end dem her. Fordi den her, de er de level 20 jo. Når, de er for, når den her først kommer i level 20, så bliver den meget bedre end dem her. Oh, og hvad så med den her, øhm, hvad hedder det, Dark Phoenix, at den god? Den tror jeg ikke er så god. Den er selvfølgelig ikke lige så god som de her Rainbow Shock, tror jeg, men jeg tror, den er bedre end nogle af de her Tater Cubes. Så det er perfekt det her. Men så tænker jeg, at inden vi lige åbner alle de her æg, ikke? så tager vi altså lige 15 minutters lock på. Altså er det alle log vi har Og det er så at man kan gå hen i option Og så kan man sætte debug mode på Og så kan man se nogle stats her Og der kan jeg fx se at min log multiplier Den er 8,75 gange Og det er fordi vi har alt de her på Blandet med at vi jo selvfølgelig har dobbelt log game passet Og vi har købt log ind i den der gem enchant Og vores øh, sæson 1 pass her Den giver jo øh, hvor, jeg ved ikke hvor det stod Jo der Bonus den giver 25% lok på æg For hele sæsonen Så det vil sige At øh, vi har altså 8 gange Så stor chance For at få den nye secret, der altså normalt er 1 i 2.000. Og efter lidt hurtig matematik, så betyder det altså nu, at der er 1 i 230, for at vi åbner det her æg. Og det vil jo allerede give os en ret god chance for at åbne det her pet. Der er 38 æg, og det er 1 i 230. Så lad os da prøve at se, om vi ikke kan få det pet. Nu prøver jeg bare at åbne nogle af de her sæson 1 pets. Lad os prøve at tjekke hurtigt. Okay, vi fik et brødpet. Okay, det er så common. Og det her, der, der åbner man 3 gange, det er også meget fedt. Men lad os prøve at tjekke her. Okay, 3 brød. Det er også lidt, det er lidt brød, det her. Åh, oh, åh, oh, åh, oh, den er legendary. Okay, vi fik et Hexarium. Og den er desværre ikke helt god, fordi den er, den er selvfølgelig meget fin, ikke? Men det er den lette legendary, man kan få. Den er 4% chance for at få den. Så det er selvfølgelig fedt, at vi har fået en legendary. Men det er ikke helt secret. Men lad os da fortsætte med at åbne her. Åh, oh, der får vi noget nyt her. Vi får en Chroma Wisp. Okay. Åh, oh, legendary. Legendary og oh, vi fik en hexarium. Okay, det er færdigt. Nu har vi fået to af dem, og vi skal også lave dem om til shiny, hvis vi skal complete vores index. Så alt det, man vi har fået, er faktisk ret godt, fordi vi vil gerne have vores index komplet, og det vil jeg i hvert fald rigtig gerne. Så hvis vi ikke får en shiny, eller ikke får en secret så øh, kan vi altid bare lave dem om til shiny. Men så er der altså også noget, efter jeg har åbnet alle, som jeg skal vise jer, der gør, at vi nok godt kan få en shiny, eller en secret i den her video. Okay, endnu en hexarium. Det er så perfekt. Vi skal bare bruge fire, tror jeg. Jeg har ikke lige tjekket, hvor mange man skal bruge for at lave dem om til shiny, men øh, jeg jeg tror godt, vi kan lave dem til Åh, oh, det var faktisk alle. Okay, så vi fik faktisk ikke en secret. Men lad os prøve at gå herind. Og så de her Chroma Wisp. Åh, oh, der skal vi bruge mange. Okay, dem kan vi faktisk ikke lave om endnu. Men de her brøger, dem laver vi bare op. Det tror jeg godt, vi kan lave om. Yep, lad os lave dem til shiny. Åh oh, nej, vi skal bruge fire, og vi har kun tre. Men ved du hvad? Der er det her, det kommer ind. Prøv at prøv se, der er noget her, der hedder Restart Pass. For den 79 Robux. Der kan jeg seriøst bare restart det her pass. Men... Det betyder så, at nu de er som ligesom locked igen. Så skal jeg bruge endnu en gang Robux på at unlock alle. Det vil sige, at det er 350 Robux. Men så kan jeg simpelthen unlock alle de her ting igen. Og så får jeg endnu mere lock boost, flere gems og alle de her ting. Plus jeg får de to bedste af de her pets en gang mere. Og så får jeg lov til at prøve at hatch et, en secret i en gang mere med alle de pets. Det vil sige, at vi kan jo faktisk købe det her, hvis vi bare har nok Robux. Og øh, jeg, ja, I ved kender mig, jeg kan godt lide at bruge Robux. Så øh, hvis vi bare bruger nok Robux, så kan vi jo faktisk garantere os selv et secret pet i den her video. Og det er lidt det, jeg prøver at gøre lige nu. Så nu begynder jeg bare at åbne alle de her pets en gang mere, og så ser vi, hvor lang tid der skal gå, før jeg får den her secret. Om jeg så skal bruge 5000 Robux eller mere, så gør jeg det gerne. Yes, yes, vi fik den, vi fik den, det Ja tak, <laughs> den, den kom ikke engang op her Den kom ikke engang op her På at se, der står, at jeg har fået en shiny, det der Og jeg har fået endnu en shiny her Og det har jeg faktisk også, hvis vi kigger hernede Så har jeg fået en shiny Chroma Wisp Og så har jeg fået to shiny af de her Hexarium Men nu har vi fået en dog cat Okay, lad os prøve at se, hvor god den er 3090 Vent, okay, 3090, 3080 Og hvis vi tager de her berserker 3015 30... Okay, det er jo ikke engang så Altså, det er jo ikke engang så vildt godt Men lad os da prøve at købe den Hvis vi så tager pets fra Så lad os lige prøve at se Vent, ja, det? det vores også at det er høst vores Okay, det hedder en dog Og det giver mening, fordi det er en blanding af en dog og en kat Okay, den er overhovedet ikke sej i forhold til alt det andet Prøv lige at overveje, hvor sej alt er Og så kommer den der halve dog der yep. Men hvis den er god, så, så er det godt Så, så det, det er godt Og jeg har faktisk stadig lidt flere, fordi jeg nåede ikke hele vejen igennem Før jeg fik den, så lad os da lige åbne resten Okay, så er alt åbnet nu, vi fik ikke noget mere Men vi kan da lige tjekke, hvor mange af de her øh, hvad hedder det, pets Eller hvor mange af de her Game Passes, vi har åbnet, eller øhm, de her Season Pass, fordi vi får jo en for hver af de her besøger. Så lad os teste. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vi har åbnet 6 Game Passes, før vi fik øh, en af de der Dog Og ved du hvad, det er også ret cool. Men prøv at se, de her Shiny Hexarium. 1, 3, 92. Det er da bedre end den her. vi synes, det en, der er bedre. Okay, ved du hvad, det er så vildt. Den er Shiny, eller den er Secret, er ikke engang vildt god. Men lad os da lave resten af dem, vi de har fået om til. Der er det om til shiny Så får vi jo seriøst det bedste hold overhovedet Lad os klikke equip best Og så lad os lige se Okay så nu har vi fået en hel masse de der shiny hexarium Og vores dogcat Og de her rainbow shock Og ved du ved jeg tænker faktisk også at vi laver de her dark berserkers om til shiny vi laver, vi laver kun en det kan vi de også kun ikke Men den må jo så være sindssygt OP Lad os prøve at se Dark Berserker 6.000 af hver Okay, hvad, hvad, sker der for, hvor OP det her lige er Og hvis vi også har de her Dark Phoenix her Dem kan vi også lave om en gang Lad os også lige tjekke, hvor OP den er Når jeg så siger, Equip Best kommer den op på min Det gør den en gang 4 den er da ret god den her Jeg tror det er, fordi den skal først være i level 20 Før den ligesom overgår de andre Det er det der er lidt dårligt når man Equiper best, bedst Så tæller den ikke for det der det den kunne være når den er levelet op Så når den er levelet op og de her shiny hexarium her Så tror jeg næsten også de overhaler de her andre Nu skinner hele mit hold søj, så sommer Og på lige og den der Det er den vildeste Den skinner sådan på en eller anden mega sindssyg måde Og nu jeg har jeg faktisk slet ikke talt om At jeg løber ret hurtigt lige nu ikke? Og det er fordi at jeg har, der har været sådan en walk speed ind Så man kunne opgradere for gems Og den har jeg allerede opgraderet Det er derfor jeg løber så hurtigt her Lad os lige tjekke her hvor langt der er tilbage Okay der er en time og øh, en halvanden time tilbage Og så hvis vi går her ind i achievements lad os lige hurtigt tage vores pets fra. Det, det, bliver lidt meget. Men hvis vi går hen i Chief, så er der faktisk kommet nogle nye plus, vi har faktisk klaret. For eksempel den der 1 million æg åbnet. Den har vi åbnet, fordi vi har åbnet 1,1 million æg. Så øh, lad os da bare tage den, så får vi en Astra. Og jeg ved ikke, hvor god den er. Vi fik 17.000 gems. Ret vildt. Så lad os gå ned her. Så er der den, der har Spil i 250 timer. Det var den sidste før. Men der er åbenbart kommet nye, og vi har spillet i 250 timer. Så den kan vi de claim nu. Men så er der en, der er spillet i 500 timer. Og vi har altså kun spillet i 341. Og så er der også en, der har spillet i 1000 timer. Og øh, det har vi ikke gjort nogen af dem Så dem kan jeg stadig se frem til at få Men ellers så har vi claimet alt andet nu Og så lad os da lige se, hvad får vi her for at åbne sæson 1 Eller for at complete sæson 1 Den her 30 minutter, og der skal man ikke engang have completed den her secret Den har jeg bare også lige Og så også shiny, der mangler jeg dog den der i shiny Det er også for vildt at have sådan en i shiny 30 minutter, øh, det var ikke så meget Men jeg tænker, at det jeg gør nu, det er at gå ned i bunden her ikke? Skal vi lige tage de her gems her og så tager jeg de nye... Okay, hallo? Det var ikke min, jeg skulle falde ned i det hul. Og det er også fint nok. Så starter vi bare herfra, ikke? Men så starter jeg lige hurtigt med at tage equip best her, ikke? Så tager jeg alle de bedste pets på. Jeg tror ikke engang, de her de er de bedste. Jeg tager alle de bedste pets på, som er de nye. Øhm, og så vi kan faktisk have 10 pets på nu. Fordi det var en af de ting, man fik fra det her Game Pass. Eller det her Season Pass. Og den her Astra, som også er den secret, vi fik for at have spillet i 250 timer. Den er ret skrald, altså hvis jeg skal være ærlig. Der er også den her Vesp en her. Den har vi opgraderet nu, og den er, da, den er der okay god, men så er der den her. Den er virkelig ikke god, den er cirka måske lige så god som den her vesp her, men øhm, den er også dårlig, den vesp. Så desværre, så kan vi faktisk... Og den her dogcat her, den er også dårligere end alle vores andre. Så seriøst. Okay, nej, den er faktisk bedre, hvis man skal have de her coins her. Men den er dårligere, hvis vi skal have de her andre space coins. Så øhm, ja, det er et problem. Nu har jeg pets på, som alle sammen er i level 0. Og så skal jeg lige hurtigt tjekke, at hvis, når jeg miner alt hvad jeg kan her, ikke? Og så miner jeg, lad os sige, måske 100 millioner, eller indtil alt sammen i level 20. Og så går jeg op og jer, og så skal vi se, hvor mange penge vi så får. Sådan, nu har jeg præcis 100 millioner her, og hvis vi går op til surface, så kan vi faktisk lige at se, at hvis vi går ind her, så har jeg fået alle sammen i level 20. Og så har jeg altså lige skiftet den her Rainbow Shock ind, fordi den var altså bedre end for eksempel den her Chroma Wisp, som jeg prøvede. Så nu har vi faktisk drømmeholdet, hvis jeg klikker i køb bedst yep, så er det lige præcis dem her, vi har. Og en af dem er min secret, og det er meget fedt. Men hvis jeg så lige tager en time af den her, og en time af den her, bare så vi har så meget boost som overhovedet muligt, og så sælger vi samtidig med at vi har alle vores vilde pets på Hvor meget får vi så? Vi har 27 trillioner vi sælger Vi fik 39 så vi fik 12,5 trillion i alt bare for 100 millioner. Og nu er jeg gået over i den her verden, og så skal jeg også lige teste her, om hvis jeg klikker equip best, så er det det samme, der kommer på. Men der kan jeg faktisk skifte nu, fordi der er den her berserker her, den er bedre end de her rainbow shock. Og så skal vi prøve at se nu, hvor mange penge jeg får, når jeg skaffer 100 millioner af de her coins, og så sælger. Så er vi simpelthen også på 100 millioner her, og vi har stadig lidt boost tilbage. Så hvis jeg sælger, så lad os prøve at se, hvad vi er oppe på. Vi er på 28 trillioner for én gang. Så det vil sige, at vi får faktisk mere herover, end vi gør i det andet område. Men det er også fordi, at prøv at se, den her den giver 5.000, den her giver kun 2.000, den her giver den 7.000, den her giver kun 2.000. Så der, man får bare mere multiplier ved normale coins. Og så fandt jeg også først lidt sent ud af, at den her Dark Berserker, den faktisk er bedre, når man er i coins verdenen. End de her uh, Rainbow Shock og den her Hexarium Men den der kun level 17 det, det gav stadig meget godt, ikke? Og nu er det kun 22 minutter tilbage Til vi får en hel masse gems Og hvis jeg tænker over det, Så hvis vi går herop til det her bedste æg Så er den her Legendary her, ikke? Den er jo faktisk ret dårligt, fordi det er dem her, vi har her, og de er dårligere end alle de her andre. Så det eneste, jeg kan bruge for det her æg, det er faktisk den secret, som vi ikke har fået endnu. Eller der er faktisk to secrets her, men ved du hvad, der er så lav chance for, at jeg får nogle af dem. Så det jeg heller vil, det er at gå herover og bruge så mange gems, jeg overhovedet kan. Jeg tænker faktisk at bruge 300.000, og måske 500.000, hvis vi kan få mange af de her factory ting her. Sådan, så er der to timers boost på, og det kan godt være, at jeg står der i længere tid. Nu må vi se, men i hvert fald så ses vi, når det er færdigt. Jeg har nu stået ved den her i 10 timer, og jeg har kun 34.000 gems tilbage. Og det er ikke engang fordi at jeg ikke har brugt de her Det er fordi at jeg har brugt alle mine gems og så har jeg været over i det her factory Og fyldt den op igen med dem her Så jeg har brugt faktisk over 300.000 gems på den her For jeg havde 0 da jeg sluttede Og er vi klar til at se hvad jeg har fået For hvis vi går over til den her så har vi fået Den her som er en overseer Vi har dog ikke fået nogen af de her to fordi det er simpelthen for svært Men vi har fået en af dem her eller har vi måske fået flere og vi kan lige hurtigt prøve at kigge i vores inventory og se her, og scroll ned Og prøv at se, vi har fået virkelig mange af de her overseer Vi har fået 3, 6, 9, 10, 11 Vi har fået 11 af de her overseer her Og hvis man klikker på dem, de er ikke sådan de vildt bedste Som I kan se her, altså de her Rainbow Shock, som engang er shiny De er bedre end dem her Vi skal da selvfølgelig også have lavet den shiny Fordi hvis vi kigger over, så står der jo faktisk 4 Og det er fordi, at hvis man går ned her Så har vi jo faktisk completed Øh, uh, lad os gå ned, og vi har komplet glitch ægget og det er fordi, at når man, når man åbner den der, så får man jo alle mulige random pets, så vi har åbenbart fået øh, nogle af dem her, som, som man skal bruge for at lave dem, for at øh, complete den her, så vi kan lige så godt åbne den her, 3.900, så er der den her mystery, og man skal kun bruge de her to, for man, for man klarer den, så øh, lad os prøve at se, 3.900 også, og shiny, hvis vi går herned, så mangler vi den her i shiny, vi har ikke den her i shiny, men det kan vi jo hurtigt få, og core... Den har vi tre Vi kan næsten lave den shiny. Men hvis vi lige finder overseer her, der har vi den. Og der skal man bruge fire yep, Så hvis vi nu laver en om først, og så hallo, og så laver endnu en om. Sådan der. Så tror jeg, hvis vi lige går op og kigger her, hvor oh, god overseer 2800. Er det ikke det bedste, vel? Fordi den der, den har 3000. 1024. Ja, hvor du hvad? De er faktisk cirka lige præcis lige så gode, som de er Chrome og Wisp. Nogle. De er faktisk lige præcis lige så gode, som de er krummer, Wisp. Og der kan man jo se, når den er kommet med level 20, så er den ikke engang særlig god. Så desværre, så er den her overseer ikke den bedste, men nu har vi selvfølgelig fået den i, i shiny. Også 19.000 gems, og det hjælper meget på det. Jeg vil gerne have completet alt. Så nu det eneste, vi faktisk mangler, det er at få den her glitched æg. Den her i secret, eller i uh, shiny, og den her i shiny. Men det haster ikke rigtigt, det æg forsvinder jo ingen steder. Og jeg har jo alt den her tid prøvet, fordi vi har 1,2 millioner æg åbnet lige nu, ikke? Og jeg har alt i den her tid prøvet at se om jeg kunne komme på leaderboardet Men de har 1,7 millioner æg åbnet Jeg har 1,2 Så vi er lidt tæt på Men problemet er at de åbner æg lige så hurtigt som jeg åbner æg De åbner alle sammen lige hurtigt æg Og hvis vi bliver ved med at åbne æg lige hurtigt Så er der jo ingen der rykker sig Så bliver de jo bare der Så den er meget svær at komme på det her leaderboard vil jeg bare lige sige Men så tænkte jeg okay men så skal jeg da prøve en af de andre Og rebirth den er helt umulig Altså virkelig det, det, går så hurtigt op Jeg har 700 og man skal bruge så lang tid Man bruger måske en time og får 100 Så jeg skal bruge 50 timer for overhovedet at komme tæt på det her Og det kommer jeg ikke til at gøre Men så er vi over på Blocks Mind Og den er faktisk ikke så svær som jeg, hvad hedder det, synes jeg Fordi den er på, lige nu er jeg 6,7 billioner det er kun fordi jeg ikke rigtig har gjort noget ud af det Men de her har jo 23 billioner og jeg tror egentlig godt, at vi kan ikke komme op i den her video. Men jeg kan da i hvert fald komme tættere på. Jeg skal prøve at se, hvor hurtigt, hvor lang tid der går. Fra jeg har 6,7 billioner, til jeg har 10 billioner. Så nu tror jeg, at jeg smutter over. Jeg gider ikke at stå i den her verden. Jeg stiller mig over i den her anden verden. Og så stiller jeg mig hernede og ser, om jeg ikke kunne, øh, hvad hedder det, øh, åbne en hel masse bloks, eller hvad det hedder, med mine en hel masse bloks, og så se, hvor hurtigt jeg kommer op på 10 billioner. Og så fortæller jeg jer, hvor lang tid det tager at få, hvad er det, omkring 3,3 billioner bloks. Så har jeg nu minet rigtig mange bloks. Jeg har fået 10,1 billion bloks. Og det har taget lang tid, og hvis jeg kigger på min backpack, så har jeg altså nu 3,68 billioner i min backpack. Det lille bitte backpack, og så er der 3,68 billioner bloks. Okay, det er godt nok, det er noget af en uendelig backpack, det der. Men, inden vi... Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde det så højt. Men... Ja nu, det er, vi skal kigge på boost Og så skal vi ned og finde den der hedder Øh, uh, Double uh, Coins Og hvis vi tager en team af den Og så kan jeg se at der kun er to timer af den, ved du hvad det kan vi ikke bruge til noget Vi skal have boost Og så går vi ned og køber Den der hedder double En team Sådan der og Så har vi købt den Og så hvad hedder det Tager vi lige også den på Det vil sige nu får vi jo double penge for, øh, for alt det vi har her Og øh, lad os prøve at se Hvor mange penge vi får Når vi sælger det her Vi skal lige have de rigtige pets på Equip best yep, Det ser ud som om at Det er de rigtige pets Sindssygt gode pets Okay er vi klar til at sælge Lad os prøve at se hvad vi får oh, 400 trillioner 400 trillioner Hvordan er det en ting Hvad 400 trillioner Space coins Jeg kommer ikke til at mangle space coins Nogensinde igen 400 Altså den her bedste æg koster 90 millioner Den går over billioner Og så trillioner Hvad? <laughs> okay vi har 10 billioner bloks nu ikke? Og hvis vi kan lige ned Og så har jeg faktisk også stået lidt af FK og åbnet æg Så vi har nu 1,3 millioner æg hvad med det her factory, er de færdige? De er faktisk også færdige, Dem, jeg har også stille og roligt prøvet at skaffe øh, Gems. Og nu har vi allerede over 107.000 igen efter at have åbnet en hel masse af de her æg Og jeg vil sige, det er ikke værd at åbne de der æg I hvert fald ikke hvis du har nogle af de bedste bed Så vil jeg, så vil jeg Fraråde at åbne det der Og hvis vi går hen og kigger, så har jeg altså stået 403 timer her Eller været 403 timer online Så vi mangler kun 100 timer Så jeg tænker at i næste video vi laver, så kommer vi helt sikkert øh, til at få den Og ægshatchik Den er gået op til 1,8 millioner Så vi er stadig lige præcis 500.000 bag den bedste Vi kommer aldrig op på de bedste, men den her dog der tror jeg godt, nu er vi oppe på 10, jeg kan faktisk ikke engang huske, hvad der var før, men den tror jeg er mere realistisk for, for Blocks Mind. Og Rebirth, app. Ah, den, den det helt af. Prøv at se, den har fået 1000 siden sidst, jeg kiggede. H hvad er det for noget? Det forstår jeg slet ikke. Men den metode, jeg har brugt for at få mange blocks på øh, hurtigt. Fordi jeg, der er gået en dag. Der er gået cirka præcis en dag. Det var i går, jeg optog, at jeg ikke havde så mange blocks. Og nu er jeg 10 millioner. Øh, men det, jeg har gjort, det er, simpelthen bare har stillet mig her. Og så har jeg, hvad hedder det, øh, der er det der det trick med, hvis man trykker escape. Og escape igen. Så nu, hvad hedder det, nu trykker jeg ikke musen ned, jeg kan, jeg kan knipse med begge hænder, jeg kan klappe, fordi jeg holder ikke min mus nede, Øh, den holder sig selv ned, og dermed kan du bare mine. Du skal dog være opmærksom på, at du skal selvfølgelig have, hver 20. minut skal du tilbage her, fordi ellers bliver du kicket for fordi du er FK. Så det eneste, du skal gøre, det er at bare at sætte en timer hver 20. minut, så kan du smutte væk fra din computer, fordi den holder sig selv musen nede, øh, og så kan du bare smutte hen, og så når der er gået 19,5 minut, så kan du bare gå tilbage, og så går du bare lige sådan noget, blip, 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 og så kan du gå væk igen. Det er selvfølgelig, det kræver meget, og man skal være ved sin computer sådan ret meget, men det var den måde, jeg gjorde det på, og det virkede ret godt. Og faktisk så mangler jeg de her to i shiny. Og så har jeg alle, alle æg åbnet, så har alle æg sådan fået øh, completed dem. Så man har kun de her to i shiny, og dem tror jeg næsten godt allerede, vi kan lave. Jeg har så, så mange af de her brød pets. Hvad er det for noget? Men jeg tænker over det. De her brød pets er seriøst bedre end de her holocorn. Som er de, som er, hvad hedder det, øh, som er den der, der bruger er bedre. Okay, de er faktisk ret opi, de der brødpads. Vi har tre core, så vi skal kun bruge en mere. Og faktisk desværre dem der, som jeg skal bruge, som hedder Virus Cube. Dem har jeg 0 af. Og det er fordi, at jeg har auto deleted dem, fordi jeg har sat Easy Legendaries til at auto delete. Og det er bare en Easy Legendary. Så desværre har vi 0 af dem. Men den er ret let at komme over. Vi skal bare lige tjekke den der væk. Og så skal jeg bare lige åbne en Legendary Core her. Og så burde vi nok have fået den der i, når vi prøver om den her. Og jeg tror ikke engang, jeg skal bruge mere end 10 minutter. Okay, det skal jeg måske. Vi tager 20 minutter. Sådan der. nu har vi 20 minutter eller 19 minutter og så er det egentlig bare gået nok. Så har der nu der 0 minutter tilbage på alle dem her, og øh, lad ja, prøv at se, hvad vi har fået. Vi kan prøve at kigge her. Vi har fået en hel masse lidt glitched cubes, og så har vi fået en shiny vi... vi har fået en shiny virus cube. Det var det, vi skulle bruge i shiny. Men vi har faktisk fået lige præcis den, vi skulle bruge, vi skulle, hvis vi går ind i, shiny. Så har vi fået den der virus cube. Nu er bare den her core. Har vi fået en core? Det tror jeg dog ikke, vi har ellers vil den her poppet op, hvis jeg skriver core her Vi har stadig 3, dammit! Det mindste kan vi nu sige, Easy Legendaries skal fra Og så kan vi gøre det igen, for det her det er ikke en Easy Legendary Så der nu har jeg åbnet virkelig mange æg Og hvis vi går herind og skriver core Så har jeg åbnet 6 af dem her, og det er jo nok Og så har jeg faktisk også øh, smadret en hel masse blocks Nu har vi 11,6 billioner af de her blocks Så det, det er nu det, jeg prøver at øh, komme på leaderboardet med Den anden, den er lidt en tabt kamp, så nu prøver jeg virkelig meget at komme på leaderboardet med blocks Men vi har nu fået den her, så lad os gå herind Og scrolle ned, og så se Glitch, yeah, okay, der er ikke nogen gave. Gaven er der nu. 19.000 gems. Altså, jeg vil anbefale, at hvis I, ikke har, hvis I gerne vil skaffe gems hurtigt, så er det altså bare åbne nogle af de dårlige æg og få de der gem -ting, for de er ret varme. Men hvis vi går ned 26,5. Okay, så den går altså også ret hurtigt op. Jeg synes dog, at mit går lige så hurtigt op. Så jeg tror også, at den her den er ret svær at komme lige op. Det hele er ret svært at komme lige op på det på, ikke? Men jeg prøver selvfølgelig alt, hvad jeg kan på lidt af det hele, undtagen Rebirth. Så i hvert fald håber jeg virkelig, at den her video, fordi jeg vil slutte af, og vi ses bare til næste video. Ej.